Godt, episode 2. Vores kammerat, han er der. Vi har optaget det på et hug, så de kommer 2 dage. Yes, this is Nej, den skal vi ikke have. Vi skal have den der. Nej, vi skal have den der. Så sådan er. Godt. Du skal tage den der. Du skal tage den der, ja. Og så tager jeg den der. Kom, så skal jeg vise dig det. To sekunder, jeg skal lige have det derude. Ja, du skal bare ikke starte den endnu. Nej. Så skal jeg vise dig det. Eller vise jer det. Jeg har lavet den som episode 2. Jeg tror, den her, den bliver en lidt bedre kvalitet. Man kan snyde her, nemlig der. Hvorfor fanden i helvede kan man komme herop? Hov, ikke der. Lidt herover af. Der. I der? Ja, så skal vi ned og hente helbred, vi skal, og så gå tur herop. Au. Og så skal vi lige have nogle dunke. Altså, skal jeg bare blive heroppe, eller hvad? Nej, du skal med. Du skal lige have en healer. Så ja. Kommer der edderbrækkende mange. Der er en, som der har brugt... ja, han har været heroppe i en time. Han har klaret den på en time, eller noget. Jeg kommer lige om lidt. Jeg skal lige have de her dunke. Men skal vi ikke tage nogle dunk med op? Nej, de skal være dernede. Jo, du kan godt tage. Jo, det kan du godt. Så tager vi bare... Så lader vi resten være dernede. Hvad skal du have? Jeg skal bare lige have en dunk med. Okay, jeg skal lige have noget... Boomerbræk. Den her tager jeg med op, så. Godt. Så går vi op. Hov, kan du tage den her med? Hvad? Hov, ej, han kommer med op. Ej, han kom med op, jo. Ham der Neon. Neon kom med op. Næ, hvem var det så, som det... Jo, Coach. Coach, han regner det dernede. Jamen, han var på vej op. Du skal bare blive deroppe, så kommer jeg. Du skal bare holde mig dækket. Lidt for sent. Lige der er regnet åbent. Du skal bare blive deroppe. Splash. Ja, du skal lige holde mig dækket, ikke? Åh, oh, nej. Ja. Du skal gå tilbage. Du skal blive deroppe, jo. Jamen, er der ikke flere dunk eller sådan noget? Nej, det har jeg taget. Boom. Okay, du skal have en boomerbræk eller noget andet. Bare en eller anden bombe. Er en molotov eller hvad? Er den ikke godt nok? God nok? Jo. Okay. Så stiller jeg mig deroppe og dækker dig. Godt, tak. Sig lige til, når du er deroppe. Ja. Undskyld. Og du prøver, kan jeg se. Sådan en dør. Ja. Så starter jeg. Yeah. Oh shit, det gik hurtigt. Der var alene splitter. Det her bliver sjovt. Og husk at bruge pistoler. Det har jeg glemt. Jeg har taget med. Hvad? Det har jeg glemt dernede. Åh oh, nej. Nå, fuck det, jeg må køre på. Smoker. Ah, nej, ikke igen. Jeg hedder mit liv nogle gange. Sådan der, op, hvis du kan. Jeg prøver. Oh shit. Fuck, hvad var det? Det er en tanker. Ja, det er
Yeah. Oh, yeah, come on. Kan zombierne komme herop, eller hvad? Nej, det kan de nemlig ikke. Det eneste, som der kan komme op, det er splitter og de der smokere. Jeg ved ikke engang, hvor lang tid jeg har været op. Jeg har været op i 12 minutter. Du skal bruge din... Ja, okay, det hjælper ikke noget. Det var ordentligt, det var mig. Style step. Jeg skyder bare hunden, altså du er helt klamme. Det er så griner, når du kommer. Når du kommer 1000 zombier herunder. Jeg har prøvet at se Nick, han bliver tør en smoker. Og pas på tanker, når han kaster ting. Hjælp Nick. Nelly gider ikke. Vi er ligeglade. Så kommer hun ud. Og det er lidt så ret sygt, så skyder du dem bare der. Ja, man skal bare lade dem være egentlig. Du skal bruge din skud til... hjælp. Godt, tak. Jeg prøver at se de der kravler op ad lygtpælen, og I kæmper dumme, mand. Det ser da også sjovt ud. Hjælp, hjælp, hjælp. Ah, pas på. Jeg tager lige at spørge det, derudover. Ej, hjælp, hjælp. Okay, vi har stadig en heroppe. Ja. Det er faktisk ret kedeligt det her. Jeg tror, der er en tank under os. Klæder dig til, når der kommer... Klæder dig til, når der kommer 15 dernede. Så ryster det virkelig meget. 15? Nå, du har slet ikke spillet den her. Du har slet ikke spillet den her, kan jeg se. Hvordan er det nu med bukker? Det er på hvad? Kontrol. Ah, det kan jeg. Ja. Det er sur røv, hvis der kommer to smoker, så vi begge bliver taget af. Ja. Det er sjovt, når man spiller flere om det. Så kommer man edderbakkende langt i det. Altså, jeg har stadig min netkit. Det har jeg også. Det er sådan noget der, der gør en stand for hjemme. Nej, jeg helbreder lige mig selv. Nej, nej, vent med det. Nej, det må du ikke. Nej. Nå, du skal vente til, når, hvis du bliver sort hvid. Nåååå. Så kan man leve længere. Og den havde jeg ikke lige før højt. Du har også pillerne jo. Man skal bare holde sig i gang. Flytte sig frem tilbage og sådan noget. Så sker det sgu ikke så meget.
Oh shit. Hunter! Boomer! Det er farligt at sidde deroppe, fordi hvis en smoker hiver dig ud over, så er du døden. Ja. Skal vi ikke stoppe ved 10 minutter? Så længe gider jeg sgu ikke sidde heroppe. Nej, det gider jeg heller ikke. Og slet ikke uden pistoler. Der gider jeg ikke. Jamen, så gør vi bare selvmord samtidig. Skal vi se, hvor langt vi kommer? Hvor lang tid der går, før vi dør dernede? Jamen, skal vi så ikke sige, når den er på 7 minutter? Nej, når vi får guld, så har du også, får du også guld i den her. Jo, og så hopper vi ud over. Og så skal vi se, hvor lang tid der går, før vi dør dernede. Det synes jeg. Der går vel ikke mere end maks. Et minut, så vi er totalt døde. Ja. Det er 3 minutter mere. Så håber jeg, at jeg i YouTube vender noget. Venter. Ja. Sindssygt. Jeg kunne faktisk ikke tro, at der er en, der sidder og skiver. Åh. Den kom tæt på. Og den skal ikke hjem. Jeg tror, at fanden sidder fast. I hovedet kunne få til. Sidder den fast? Gør den sgu også. Ja, den gider ikke rigtig gå nogen mange. Det er fordi, den er så stor. Sådan død. Ja, du er sindssygt, men jeg vil ved med, at der er mange dernede. Ej, virkelig? Ja, virkelig. Hey, jeg synes, jeg så en klovn. Så du en klovn? Ja, det tror jeg. Ellers ved jeg ikke lige, hvad det var. Nå, nu er jeg kun en indbesvær tilbage. Godt. Så bliver jeg godt. Jeg ved ikke engang, hvordan man kan smide... Kan man ikke smide våben? Kan man ikke engang. Bare du holder øje med nogle smoker, og det, så er det fint. Vi skal altså have den der guld til dig. Ja, du er sindssygt mand, hvor der er mange. Ej, jeg griner, at vi tager af på det hele, og fik hans sten lige i døgnet. Ja, pas dog på. Jeg havde da ikke regnet med, at han kunne smadre mig, når jeg stod på et hej. Du har slet ikke taget de her. Gør lige. Jamen, jeg kan ikke tage flere. Hvad? Sidsten er til dig. Jeg må ikke tage dem. Du kan da godt tage dem. Nej, ikke. Jeg har taget... Jeg har allerede anvendt opgraderingen med brandammunition, står der. Nå, okay. Det er dig, der skal bruge det. Pas på. Ej, spiller. Nej. Fuck, jeg dør lige hurtigt. Nej, det dør jeg ikke engang. Hvad sker der? Overspil. Nedtur, hvis vi dør nu. Godt. Er du klar til at hoppe ud, når den er på 10 minutter? Ja. Men jeg kan ikke. Jo, jeg skal nok lige tage de her piller, inden jeg hopper ud over. Det synes jeg også. Så kan du få mine piller også. Ej, for det lige mig lige op. Godt, her, vent. Okay, jeg tager dem. Hvordan giver jeg dem? Sådan er der. Godt, er du klar? Ja, altid. Slam! Slam op! Og jeg havde regnet med, at der var mere hernede. Det var sgu meget grig, dig. I'm dead. Nå, hvad skal vi så lave? Tænke zombierne. Kom lige herover, jeg skal lige vise dig noget andet. Fedt.
Nå, tak fordi I så med på den her film. Husk at trykke synes godt om. Så I må have en god dag. Hej.